optages. Jeg skulle lige optage. Mette, på tastaturet. Ja. Så op i de øverste knapper er der sådan en højtaler ting, du kan skrue på. Den er fuldstændig oppe. Godt nok. Så kommer vi fjernkontrollen. Den lille, ja, bare kast. Så kaster du, Du skal have mig med nu. Ej ja. Mette! Gå bare efter mig. Og behandler naturen som vi vil. Men prøv at finde et fredensmål i skoven. Lad ikke være, hvis jeg ikke kender til. Har du aldrig hørt om en stjerne der? Og se det guld kan blinke tilbage. Kan du synge højt, hvis der er dit hjem? Ja til det!